Başka hiç uğraş kariyor çi ben o. Ja. Nå, jeg tror gerne, han vil ligge og slappe af i solen, ikke? Prøv at se alle de fugle, der er kommet. De kommer alle sammen og siger, har du mere brød, Tulle? Vi synes, det smager lidt godt. Kom bare. Kom bare der. Det er der. Det er der. Skal de op og sidde sammen med dig? Ikke for langt ud, skat, vel? Ikke for langt ud. Og det er snyd, Tutten, ikke? Det var ikke noget mad, det var bare et blad. Lige før vi skulle have haft en bolle mere, ikke? Ja, ikke gå for tæt på, vel, Tulle, for de er sultne.